Hej, velkommen til. Jeg hedder Christoph Dues, og jeg skal snakke om søvn og et samarbejde mellem erhverv og forskning. Public-private. Min mission i dag er at give jer nogle indsigter i, hvorfor bedre søvn er lige med bedre trivsel, og derfor også lige med bedre økonomi. Søvn kan være sådan et usynligt problem, som der var en af de virksomhedsledere, jeg har talt med, som sagde. Og det er nok meget klogt, men søvn, det ligger bare som et fundament for rigtig mange af vores funktioner. Ja, faktisk påvirker det alle vores organer, hvis vi ikke får sovet ordentligt. Og det viser sig som nogle af de ting, jeg har vist på slidet her, med 70% øget risiko for arbejdsulykker, flere skilsmisser, flere konflikter, flere dårlige relationer, flere biluheld. Depression og alkoholisme er også relateret til dårlig søvn. Og så selvfølgelig performance på arbejdet med ham her, der sidder og sover på job. Så hvor mange sover egentlig dårligt? I Danmark der har vi en fast rate på omkring 10%, der har kronisk søvnbesvær, det vil sige over 3 måneder med dårlig søvn. Så er der søvnapnø, som ligger på, ja, hvis man er cirka midt i livet før 50 års alderen, så ligger det omkring de 20-25%. Det er afhængig af, hvor gammel man er, eller hvor meget man vejer, især jo, og så hvor gammel man er, og der stiger den også. Så er der de dårlige vaner, som kan fylde rigtig meget eller mindre afhængig af, hvem man er. Der er noget med skærmbrug, der er noget med kaffe, mængde og tidspunkt, alkohol, og får man sin hjernero, eller sidder man og arbejder løs til midt ude på natten. Og i forhold til vægt, som er 60% af søvnapnø-befolkningen, de vil kunne nedsætte deres søvnapnø ved at tabe sig. Der kan man se, at den her vægtkurve viser, at danskernes vægt går en vej, og det er opad. Så det her problem er nok ikke væk i morgen. Hvorfor er det mig, der skal sidde og snakke om det her med søvn og trivsel i virksomheder? Jamen altså, jeg har selv været på en rejse, kan man sige, hvor jeg har, for at få alting til at lykkes, arbejdet natten sort og med fare for zombie-apokalypsen hvert øjeblik, og har lært lidt på den hårde måde, at det måske ikke var det bedste vej at gå. Så derfor måtte mine vaner ændres. Og det kræver jo en omstrukturering inde i hjernen, så der skulle lidt ekstra til, fordi jeg var åbenbart lidt tunghør. Men nogle bøger senere og nogle coachinguddannelser, så blev det her med søvn ved med at dukke op igen og igen, så jeg tænkte, der er nok et eller andet om det. Og så i de her 2 trivselsprogrammer, som jeg har lavet, der blev temaet jo så også det her med at fylde sin egen kop op, hvor søvn er et helt centralt emne i det, fordi hvis du skal lære noget nyt, eller hvis du skal have energi til at prøve noget andet, så skal du være frisk og udhvilet, ellers så bliver det bare ikke helt så godt. Og jeg er der ikke endnu, men på vej til denne her dejlige, rolige tilværelse. Ja, kommer vi der nogensinde? Jeg ved det ikke, men det er rarere end at være herover i hvert fald. Så det, som jeg kommer fra, det er forskerstillingen ude i Regionshospitalet Gødstrup med en 40% stilling. Jeg er speciallæge i øre, næse og hals, og jeg arbejder som søvnekspert med søvnapnø på privathospitalet Capio i Aalborg. Så er jeg vikarierende speciallæge i 2 klinikker i Aalborg. Og så er der den lidt mere blanding public-private her med noget søvn og trivsel med online forløb, hvor jeg har gennemført trivselsprogrammer på afdelingen, Ørnes Halsafdelingen blandt andet, på Gødstrup, og så ude i private klinikker på vej derude med min virksomhed Dues ApS. Så er der 2 andre private virksomheder, familievirksomheden Flensted Hanging Art, som jeg er medejer af, og en nystartet hvidvinsimportvirksomhed af helt særlige udvalgte hvidvine med hjælp fra min franske far, som også er nystartet. Så en blanding public-private. Okay, hvad sker der, når man ikke sover? Ja, så dør man. Og det fandt vi faktisk ud af, fordi der var den her italienske familie, som havde en meget sjælden genetisk sygdom. Og de kom igennem det her inden for 3-6 måneder. Søvnproblemer, hukommelse, blodtryk, temperatur, ændringer, muskelsvaghed, motorikproblemer, og så døde de. Og det viste sig, at søvnknappen i hjernen blev ødelagt. Og så kunne vi se, at når man ikke sover, så dør man. Men hvad så, hvis man bare sover dårligt i lang tid? En ting er jo at stoppe helt, men en anden ting er, hvis det er over mange år for eksempel. Og der er det især hjerte- og karsystemet, som påvirkes sundhedsmæssigt. Så der er noget med hjerteflimmer, der er noget med forhøjet blodtryk, og det kan så give de her blodpropper i hjerne og i hjerte. Og så er der en helt særlig del med hjernen, fordi den bliver påvirket på flere parametre.
både på grund af de her blodpropper, men også fordi det bliver en slags losseplads for affaldsstoffer. Sådan så først korttidshukommelsen bliver påvirket, det har vi nok alle prøvet, når man ikke har sovet godt eller kørt en all-nighter, men det udvikler sig altså til demens på sigt, hvis man ikke får sovet. Og så er der det her med omsætning af, hvad man spiser. Det går dårligere, når vi ikke sover, så vi har højere tendens til sukkersyge, sukkeret kommer ikke ordentligt ind i cellerne, og så har vi tendens til at lagre den kost forkert, kan man sige, fordi kroppen og den fysiske krop er stresset, så der er stresshormoner ud over det hele, og det betyder fedtlagring. En træt hjerne træffer dårlige beslutninger. Du er træt, du er sulten, så har du et valg. Du kan enten tage den gode energi, rugbrøden, eller du kan tage den hurtige energi, Snickersbaren. Og her bliver du presset igen på to fronter, fordi beslutningen i sig selv er svær at tage, og fordi det er svært at overbevise dig selv om det. Viljestyrke har du mindre af, når du ikke sover. Og hjernen vil bare have sukker nu, fordi hjernen kører på sukker. Det skal så bare helst være den sukker, som du selv har omsat. Så det vil sige, at denne her med at blive 1% bedre hver dag, det kunne lynhurtigt gå ned og blive den røde, hvor man bliver 1% dårligere hver dag. Og det kan blive en kæmpe forskel på sigt. Og så kan man sige, skulle man bare blive på status quo, men status quo, det går jo også ned ad bakke, hvis man ikke prøver de nye teknikker, nye teknologier, hvis man ikke udvikler sig, hvis man ikke investerer i at blive bedre i fremtiden, så bliver man dårligere. Og så kan det lynhurtigt ende med, at den man gerne vil være, og de mål man havde, det blev til noget helt andet, når man sidder der onsdag aften med mayonnaise på kinden. Så er der det her med fejlrater. Hvis hjernen er træt, så laver den i gennemsnit 20% flere fejl. Det er der masser af forskning, der har vist. Og problemet er jo, fejlen skal laves, så spilder du tiden første gang. Så skal fejlen findes, så spilder du tiden igen. Så skal fejlen rettes, så er tiden spildt en gang mere, og så skal man undgå en ny fejl med beskrivelser og SOP'er og hvad ved jeg, og så har man allerede spildt tiden 4 gange minimum. Og så er der det her med, hvordan hjernen den så reagerer, og det har man også målt på, og der viser det sig faktisk, at under 6 timer søvn, 6 timer eller under, så svarer det til at køre med en promille på 0,5. Og hvis man kører den her all-nighter, så er man altså helt op på en promille på 1,0 i forhold til koncentrationsevne, beslutningskraft og reaktionsevne selvfølgelig, især også. Og alkohol, det straffer vi ret hårdt med betinget frakendelse af køreprøve, månedsløn gange promillen, og så det her alkohol, narko og trafikkursus. Så måske er det faktisk det dyreste problem, vi står overfor. Så vil jeg gerne prøve at sætte lighedstegn mellem søvn og trivsel. Her ser vi en kurve, der viser, at jo længere tid man sover, jo lykkeligere er man, altså højere oppe på linjen her. Og det er hver prik af et land, hvor man har taget gennemsnittet af, hvor lang tid folk sover. Så det her studie og mange andre studier viser, at søvn og trivsel hænger sammen. Men kan det så betale sig? Altså, hvordan ser økonomien? Og der fandt jeg nogle spændende tal lavet af Great Place to Work, hvor de har lavet et pseudo-indeks, som følger de 100 virksomheder, hvor folk trives bedst, i forhold til Russell 1000-indekset. Og der ser vi, at det er faktisk en faktor 3,7 på de år, som de målte. Så det kunne have været en god investering, i stedet for at have pengene stående på det standard Russell 1000-indeks. Så er der det her med udskiftning af personale. Den er faktisk halvt så stor i de virksomheder, hvor folk trives. Og igen, søvn og trivsel hænger uløseligt sammen. Så hvis man løfter søvnen, så vil trivselen følge med. Og folk vil få mere ud af de trivselsindtag, der bliver gjort. Og så for at konkretisere det lidt, så har jeg prøvet at sætte nogle tal på. Hvis man siger, at der er cirka 20%, som har søvnapnø, igen afhængig af alder og vægt, så er der de 10, der lider af kronisk søvnbesvær, og så er der det her med vanerne. Den er svær lige at sætte noget på, der har jeg sat 10. Så der lander vi jo i et vildt tal, hvor næsten 40 eller op mod halvdelen af 100 medarbejdere, de faktisk kan være påvirket af søvn i en grad, der påvirker deres performance på job. Og hvad betyder det så i omsætning? Jo, hvis man nu omsætter for 100 millioner, og så viser forskningen, at 15% øget produktivitet, det er et fint gennemsnit, man kan se, hvis man er udvildet i forhold til, hvis man ikke er udvildet. Og det vil så betyde en øget omsætning på 6 millioner. Det kan godt være, at alle ikke lige fanger den i første omgang, men ved 50% respons på en eller anden indsats, så er man alligevel 3 millioner over. Så det er da udmærket. Så kommer der denne her, for lige at vise jer lidt forskelligt, altså beslutningstagning, problemløsning påvirket, fordobling af fejlrate,
man træffer mere impulsive beslutninger. Ens moralske dømmekraft bliver nedsat. Dommere dømmer 5% hårdere dagen efter skiftet til sommertid for eksempel, fordi de har sovet bare 1 time mindre. Så er der nedsat engagement, som kan måles bare fordi lederen har sovet dårligt. Og kreativ problemløsning, fleksibilitet i tankegang, alle de her forskellige ting, nedsat empati, det fører til, at økonomierne her målt i USA, Canada, Tyskland, Storbritannien mister anslået $680 milliarder per år på grund af søvnmangel. Så det påvirker altså økonomien bredt, det her. Og hvad skal man så prioritere? Jo, men altså træning virker dårligere, så når man har sovet dårligt. Kosten lagres forkert, når man har sovet dårligt. Søvn er fundamentet igen. Summa summarum, du får mindre ud af din træning, når du sover dårligt, når du er træt. Du overspiser, og du lagrer fedtet forkert, og du bliver direkte påvirket på din trivsel. Så de trivselstiltag, man vil lave, de bliver også dårligere i effekt. Og så vil jeg gerne have, at du tænker lidt over, er der nogle særlige udfordringer hos jer, som kunne have en særlig værdi, og hvor vil den værdi løfte mest? Og hvordan ser et godt samarbejde ud hos jer? Jeg er meget nysgerrig på nogle af de her ting. Du er meget velkommen til at skrive til mig med svar på de her spørgsmål, eller andre spørgsmål. Og hvis du har lyst til, at vi skal starte et samarbejde op, så kan vi gøre det. Tak for i dag.